stop på vores rundtur i Metallica-klubberne er hos Esbjerg. Esbjerg Energy, som vandt mesterskabet sidste år, men som har skuffet fælt i starten af sæsonen, men i den grad kommet efter det. Og bam, skal vi lige sove op på Esbjergs sæson? Ja. Det startede, helt startede med et CHL. Et eventyr var det jo lige ved at blive til for CHL, i CHL-regi for Esbjerg. Ja, det er jo punkt 1 flot, at Dansk Ishockey kom ud og præsenterer landet på den størst mulige europæiske scene, i hvert fald i forhold til, hvilke muligheder der er. Mm. Det giver jo selvfølgelig det problem, at man skal i form tidligere, man skal ligesom, altså det må være svært for den fysiske afdeling i en klub at sørge for, at man piker, og man slapper af igen, inden man så skal pike igen, ikke? Fordi de skal jo ligesom være i langt bedre form på et meget tidligere tidspunkt, for ligesom at kunne følge med i CHL, og de gjorde en fin figur og var ganske ganske tæt på at gå videre. Mm. Så alt i alt er det vel godkendt at være så tæt på, men alligevel så langt fra i en stærk turnering, så flot der. Tilsvarende må man jo så bare... Ja, så stoppede CHL. Så stoppede CHL, og... Og så stoppede Esbjerg Energy samtidig. Ja, lige før, ikke? Man må i hvert fald sige, at hvis vi i hvert fald tager sidste år, som altså calendar-wise, at Metallica hen må være absolut ikke godkendt fra vestjysk side. I hvert fald den sidste halvdel, den første halvdel af kalenderåret sidste år var vel egentlig okay. Jo, nu vel. Sidste sæson, den her sæson, sidste år, ja. Ikke godkendt. Starten af det her år, måske heller ikke helt, men efter at de ligesom, altså de lå og kæmpede med Rødovre på et tidspunkt, nu vel med godt forspring, men alligevel var der stadigvæk det, der spillede om, ikke? Jo, jeg kan da huske, da vi var, da vi spillede en 10-15 kampe, 20 måske, der var det Esbjerg Sønderjyske, der lå under stregen, hvor alle tænkte sådan, hvad fanden sker der? Altså, det er, ja. Ja, igen. Mange griner af, at Esbjerg var lige ved at lave en, som de gjorde sidste gang, de vandt mesterskabet, der var det 03-04. Hvor året efter nåede de ikke slutspillet og gik konkurs. Altså, der var lige pludselig nogle gamle spøgelser, der var begyndt at dukke op igen. Det har så vist sig ikke at holde stegt. Mm. Det var da spøjst i hvert fald, at de to klubber lå og rode der. Men man kan så sige, henover resten af sæsonen har det jo så igen fundet sit rette leje. Og ja, altså... Esbjerg er jo muligvis det hotteste hold i Metallicaen, lige pt. I hvert fald kommer i hvert fald, hvis de kan bevare det momentum, et ord jeg normalt hader, men brug det lige her. Hvis de kan bevare det resten af den her måned, så kommer de jo i hvert fald rigtig, rigtig stærkt ind i slutspillet. Det er ikke et hold, jeg kunne tænke mig at ramme ind i. Ej, det er ikke med, og det er, nu kan jeg huske, at vi snakkede med Brandon Reed fra det, vi havde vores Aalborg-program, hvor han sagde, at når ham og GM skulle kigge på, hvem de skulle vælge, hvis de vinder grundspillet og frit kan vælge mellem de fire, at de så skal kigge på nogle stats. Men stats kan jo ikke gøre det alene. Altså, det er jo ikke... Det kan godt være, at hvis de mødte Esbjerg tre gange før nytår, så er det ikke det samme Esbjerg, som vælger nu her til 28. februar. Så på den måde kan man vel egentlig ikke rigtig bruge de stats på Esbjerg på en eller anden måde. Altså, nej, det vil jeg i hvert fald vælge ikke at gøre. Comeback kids, tror jeg godt, vi kan kalde dem for. Det er i hvert fald, hvis det er med vilje, den måde, de har timet deres sæson. Da du sagde med at pike og ned igen og pike igen. Så er det i hvert fald, stærkt arbejde og noget, som de bør udgive bøger om til andre hold til efterlevelse. Så ville man måske nok lige gerne have været videre til CHL nu vel. Men hvis man forklarer det på den måde, så er det sgu godt arbejde. Og ja, altså de står stærkt lige nu og ser rigtig, rigtig farlige ud.
Det er jeg enig med det, og også altså nu her også med henblik på slutspillet. Man skipper en mand som Henrik Andersen til Aalborg, og så henter man en rekvisit der, som gør de der reklamer, hvor jeg bor, men Herlevbladet. De henter en Jordan Naxted i Herlev, ja. En slagsbror i Herlev. Nu sagde du comeback kit lige før, nu er der også noget fightback kit. Mm. Ligaens mest udviste spiller kommer til Esbjerg. Ja. Kan de tøjle hans temperament og hans udvisninger, tror du? Man kan i hvert fald være lidt frisk i mailet og sige, det kan det blive nødt til. Mm. For ellers er der ingen idé at hente ham. Der er jo ingen idé i at hive ham fra Herlev til Esbjerg på en givetvis glimrende kontrakt, hvis han har tænkt sig at sidde i boksen lige så meget, som han har gjort i Herlev. Så man kan sige, det er de nødt til, og det kan man jo også sige, det tror jeg også, de gør, fordi Esbjerg er en anden klub end Herlev. I Herlev er han, de har også Kim Ståhl, men han er i hvert fald i top 3 i hierarkiet, og ligesom ham, Med hans erfaring. Han, der skal spille fysisk. Ja, præcis. Han, der ligesom skal tage den der udvisning, hvis man er bagud 3-0 og sige, nu kommer I. Nu følger jeg bare med far her. Ikke? Mm. Ikke behøver boksen. Ikke boksen, men det er så det, han har røget ud. Det behøver han ikke at gøre i Esbjerg, fordi der er så mange andre spillere til den rolle. Mm. Og Esbjerg har måske heller ikke, eller sløjt måske, Esbjerg har ikke det behov for en spiller, der ligesom siger, kom nu drenge, fordi de er alle, mange af dem er i hvert fald, selv den type spillere. Ja, måske altså, ja, de der kom nu udvisninger, som vi har valgt at døbe nu her, er de jo også flere om at tage. Så han behøver ikke at tage den alene, så på den konto, tror jeg, så der kan man lige pege rundt og sige, nu tager du den, ja. hvis det skulle være, ikke? Så jo, altså det er da spændende at se, om han kan bevare hans imponerende pointsnit. Det er noget med point per kamp eller noget med retning. Ja, 31 point i 31 kampe. Det giver også et point per kamp. Det er rigtigt. Men men hvis han kan gøre det for Herlev, så bliver han en farlig mand i for Esbjerg. Det gør han, og det er jo ikke fordi de mangler point, kan man sige, eller mål. Det næstmest scorende hold i Metalligaen med 123 mål, mener jeg det er. Ja, det er meget sjovt, at de ligger for sæson. Ja, de ligger 7 år, som det næst mest scorende, dem der er det mest scorende, de ligger 8. Ja, præcis. lidt paradoksalt, men ja. Der er så en anden grund til, at Rungsted ligger, hvor de gør. Det er ikke deres scorede mål. Men ja, altså, hvis han kan komme ind og bidrage med point der, så ser de frygtindgydende ud, fordi det bliver en hård nyser at få dem i en kvartfinal. Ja, det er jeg enig med dig. Men det er sjovt med Esbjerg i den her sæson, synes jeg bare, fordi det virker lidt som lidt sådan hold, der har sådan, ikke har famlet sådan lidt, men sådan lidt, hvordan skal vi lige få åbnet? Og når vi så først fik første pind på tavlen, så gik det eddermame også der. Altså, jeg har set dem her over i Herlev Skøjtehal, hvor at de stod 0-0 i lang tid, og så gik det meget, meget stærkt, så lige pludselig så var de foran 8-0, ikke? Eller 8-1 eller sådan noget. Mm. Og vi så i... Og de har lige lavet det i Rødovre også. Ja, de har lige lavet den i Rødovre også, hvor de på i anden periode lige pludselig går fuldstændig amok, så laver de 5 pinde inden for 5 minutter. Så det har været sådan et måske også lidt der problem, at dem de så har tabt, i hvert fald i starten, hvor der har de ikke fået hul på byen. Men at nu, når de så får hul, så laver de sagt også nogle mål. Altså det er... Jo, altså man kan sige, de ville måske nok gerne have valgt, at nogle af alle deres mål var... Altså, de vil nok gerne have fordelt dem anderledes, ikke? Altså, som vi har snakket om, de har lavet utroligt mange point, og vil nok gerne have fordelt dem anderledes. Men igen, hey, den seneste kamp, vi har spillet, lavede de 8 mål, ikke? Og altså, hvis man kan bare gå ned over listen med point, ikke? Brock Nixon, 44, Tyler Fittler, 41, Ryan Martindale, 38, ikke? Og så kommer de. Altså, så kommer der så en bak, Cody Curran, med 30 point, ikke? Altså, okay. Så de kommer lidt længere ned på listen, ligger Philip Brugge som 20. Mm. Altså, så det er jo ikke fordi, de mangler point. Mm. Det er jo ikke fordi, de mangler mål. Men problemet er bare, hvis de bliver koncentreret i... Ja, i enkelte kampe, så kan man sige, så skal man være meget selektiv, når man kommer i slutspil, ikke? Mm. Så ja, altså... Men sådan er det jo bare.
synes jeg tit, hvis man har underpræsteret lidt, og man så endelig får en succesoplevelse, så er det nærmest også, som om man med død og pine skal dræne den oplevelse, ikke? Mm. Og få mest muligt ud af den. Ja, sådan lidt ketchup-effekt. Altså, når du først begynder at løbe, så vælter det også bare ud. Så kommer der masser ud. Mm. Så ja, altså med den, vi lige nævnte, og en Jordan Axstedt indover, så ser det godt ud for SBN, ikke? Ingen tvivl om det. Det er enig med dig. Jeg synes lige, at vi skal snakke lidt med Mark Petersen også. Mm. Jeg er imponeret over hans lederegenskaber. Altså det er han er flyvende. De vinder mesterskabet. Kommer ind sådan lidt fra baghjul sidste år i slutspillet. Men de bliver nummer 4 sidste år i grundspillet. Kommer ind, vinder mesterskabet med en kvartfinalsejr over Rødovre blandt andet. Hvor det bliver meget tæt. Lad os kalde det en meget lang serie. Ja, meget tæt. Altså hvor at 5 ud af de 7 kampe eller 6 kampe eller sådan noget, der går i overtid, ikke? Mm-hmm. Fra et fremragende CHL, som vi snakker om tidligere. Et miserabelt start på sæsonen i Metalligaen. Og kommer tilbage nu her. Altså jeg kan huske, det virker bare som om, han er god til at samle de her op. Altså samle sine spillere op og nurse dem og tro på dem. Og spillerne har en tro på ham på, at det nok skal lykkes med hans koncept, og det han har ret. Ja, han må kunne nogle tricks, ikke? Mm. Altså, det er hans fjerde år, hans fjerde sæson, han er i gang med i Esbjerg, som du siger, mister sidste år. Og en redelig indledning på den her sæson. Men det virker som om, at han har siddet ret solidt i hans sæde. Altså, nu viste du herlebladet her før, så der er jo ikke, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi hører til over på Sjællandssiden. Og i indledningen af sæsonen, hvor det vi tidligere snakkede om, det var Esbjerg og Sønderjyske, der lå under stregen, der nåede der da i hvert fald også rygter og historier herover om Dan Simons position i Sønderjyske. Han var på vej ud. Det var i hvert fald også de historier, der nåede helt herover. Ikke? Mm. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kunne huske de samme historier om Mark Petersen. Og det må være fordi, at organisationen i Esbjerg har fuld tillid til, at det skal han nok få reddet bud på. Og de har jo selvfølgelig også været klar over, at der er det her CHL. Vi skal pike. Vi kan ikke holde den her. Vi kan ikke holde det her niveau, hverken fysisk eller spillemæssigt, over en hel sæson. Så der vil være nedtur. Den har så formentlig været længere, end de havde ønsket sig. Men jeg er ret sikker på, at der i sommerferien, da de har fundet ud af, at de skal spille CHL, er blevet lagt en eller anden strategi om, okay, vi peaker i august-september, så daler vi, og så går vi op igen. Ikke? Og som vi snakker om i toppen, hvis det er med vilje, det de gør nu, thumbs up. Men det er det, der er imponerende, at de også har formået at formidle det ud til deres fans. Altså, fordi der er jo heller ingen fans, der har banket på jumletronen over, at Petersen han skulle ud. Igen, det er i hvert fald ikke noget, der er noget herover, så det har ikke været... Det kan være, det har været i Jyske Vestkysten. Ja, ja. Så det, jeg skal ikke kunne sige, om snakken ikke har gået på, at han skulle sendes tilbage til Canada med det samme over i det vestjyske. Det er i hvert fald ikke noget, som er noget herover, ligesom blandt andet, som vi nævnte Siemens gjorde. Så det virker som om, at de ligesom har tillid til hans... lederevner og både spillere og organisation. Ja, ja, og fans og det hele. Det virker som om de ikke har vaklet i troen, og det kan jo så, som vi har nævnt et par gange, vise sig at blive betalt tilbage med renters rente, hvis de bevidst har haft en formnedgang for at bygge på igen og komme ind smoking hot i slutspillet. Lige på det, fordi man ser jo tit det her med et hold, der vinder et mesterskab, og så og så sæsonen efter går det knap så godt, og så ryger træneren ud, selvom han rent faktisk lige for 5-6-7 måneder siden vandt mesterskabet med den pågældende klub, ikke? Jo. Og det jeg er helt enig med dig med, at det er imponerende den måde, at der har været ro omkring det her. Det er sådan lidt, det skal nok gå, og han
har sikkert også været rasende nogle af de gange. Altså, jeg kan huske nogle gange, vi har set dem i år. Altså, jeg har hørt om at være rasende, ikke? Altså. Hvor han har smækket med døren ind til, ind til omklædningsrummet, ikke? Jo, men det er, nu fik vi jo ham jo også nærmest til at fremstå som sådan en lalleglad, jovial fyr. Han er selvfølgelig mindst lige så temperamentsfuld og vinder-type-agtig, som the next guy er. Altså, det ville da være mærkeligt andet. Men de har jo simpelthen bare mediehandlet den her situation by the book. Altså igen, de skal udgive en bog, hvis deres formhalløj det er med vilje. Hvis det her man-management har også været en strategi, der er blevet lagt, så skal de udgive to bøger. Altså, fordi det er en klub, der er meget snak om. Det er en traditionsbundet klub i dansk ishockey, så der er gang i den i Esbjerg. Og hvis man ligesom på noget så udsat som trænerpositionen kan køre den her ting, de har gang i nu, så er det bare skide godt arbejde. Altså ingen tvivl om det. For han virker som om, at han har godt styr på den trup der, på trods af, at det er nogle stærke navne, på trods af, at det er nogle stærke profiler, som jo alle sammen har en eller anden form for vindermentalitet selv. Altså, han skal også sælge budskabet. Altså, jeg er sikker på, at alle ishockeyspillere vil vinde alle kampe, de deltager i, men der er det jo så ligesom hans opgave, som sidder nede ude i boksen, at ligesom have overblik og sige, jamen altså, det kan vi ikke. Vi er nødt til at vælge vores kampe, og der vil komme en naturlig nedgang. Det kræver også sin mand og en vis pondus at sælge den til typer som Nixon, Fiddler, Martin Dane. Den type fyre, ikke? Og sige, hey guys, vi kommer altså til at ligge under i en måneds tid eller to. Men altså, nu nævner du lige sådan nogle Fiddler og Martin Dane og sådan noget. De var jo ikke med sidste år, da de vandt mesterskabet. De har beholdt deres danske stamme. Hvilket gør det endnu bedre, ikke? Jo, lige præcis. De har beholdt deres danske stamme krydder med Philip Rukis og Henry Hardersen. Jeg tror, det var de to danskere. Ja, han var så også relativt hurtigt ud igen, ikke? Jo. Jeg går videre til Aalborg. Men alle udlændinge, der er nye. Brock Nixon var der vist også sidste år. Men det var Mario Lamoureux. Wade Bergman, Pastilli, altså Jeff Frazee, rigtig mange af deres udlænding fra sidste år er væk. Ja, har vi måske endda også en grund til det måske mindre pangende spil, at man ikke får at forklare Nikolaj Henriksen på nogen som helst måde, eller Seldrup overhovedet ikke. Ja, det vil jeg faktisk kunne kommentar til bagefter, men ja. Men det er to unge danske keeper, ikke? Altså det kommer til at koste på et tidspunkt. Seldrup er jo ikke særlig gammel heller, og har spillet en god portion kampe, ikke? Jo, Nikolaj Henriksen, han var ude, ude med en skade, hvor det var, hvad hedder Andreas Søgaard, tror jeg, han hedder, deres unge tredjekeeper fra U17-holdet, som var oppe og agerede backupkeeper for Seldrup, som stod mange af de her og har gjort det godt. Det er slet ikke der, vi er ude i på nogen som helst måde. Men det er ikke Jeff Frazee. Det er ikke Jeff Frazee, og de har ikke den her ballast, og går det skidt for holdet, så kan du ikke kigge ned til målmanden og sige, hey, du skal vinde kampen for os. Man kan godt gøre det, men det, historien viser bare, at det gør man ikke med sådan en keeper. Så de har jo ligesom også skulle bære en tungere byrde, end man måske havde håbet på. Men det har sådan en som Nikolaj Henriksen så også vist, at han godt kan. Altså, nu har han jo udtaget til det landshold, som er i Sydkorea i øjeblikket. Selvom vi har mange gode målmænd, så han er måske også med på det yderste mandat. Men han er stadig med. Ja, han er inde omkring. Altså, der er sådan en masse målmænd, nogle målmænd, der står foran, måske i køen, når det endelige VM-hold skal udtages. Men han er med. Han har mulighed for at vise sig frem. Ja. Og altså, det er måden, du kommer med. Hvis du sidder på bænken, når træneren har brug for dig, så får du også chancen. Ja, altså det er jo det. Altså, han har en enestående mulighed for nu, både til træning og til kamp, at vise, at han skal med ind over det landshold der frem i tiden. Og han er jo heller ikke særlig gammel, så han har også fremtiden foran sig. Så. Ja, og i hvert fald have muligheden for at komme med sig som tredje keeper på et VM-hold. Ja, absolut. Det er indmærket. Bak, jeg tror, vi lukker Esbjerg her. Ja, lad os gøre det. Og kig med næste gang, når vi tager videre rundt i Metallica.